Velkommen. Vi skal smage på noget energidrik i dag. Vi har noget Faxe Kondi Booster. Du skal lige... Den er forkert. Sådan der. Ja. Og så har vi noget kult. Kult? Ja, sagde den. Kultur. Monster Energy, den grønne, fordi det er den eneste folk drikker. Nej. Det er bare den gode. Altså, den her, og så den allerbedste. Altså, det her billige lort, vi købte. Eller saftevand, men lidt meget. Det der saftevand X-ray, der. Sådan. Okay, hvem åbner hvad? Ja, men hvilken starter vi med? Vi starter med den her. Vi starter med lortet i den ringen. Ja, vi starter med lortet. Fuck, den er noget af den her. Jeg skal bare hælde op. Jeg skal også lige hælde op, så han også lige kan få noget varer til det fjerde glas også. Ja, det er rigtigt. Det ligner jo allerede pis. Ja. God start, drenge! Skødders. Ah, jeg har ikke engang lyst til at drikke det ligner bare. Sidste gang jeg drak noget, så sådan havde det fadet. Fuck, du har bare rystet meget, du har. Fadet, det er godt. Klar, der er. Jeg forsøger den. Nej, Mathias han skal lige være med. Er I klar? Ja. Vi bunder. 3, 2. Jeg vil spørge Kasper, er I klar? Ja, 3, 2. Nej, jeg vil spørge Kasper. Ej, hvor er det klamt. Bund. Du starter fra en anden af. Hvor har du gjort? Starter med en god... fordi den er billig, så må du få en... En halv? Ja, altså den er billig, og den smager heller ikke helt af pik, så... Nej. Det må være en god 6 ud af 10. Hvis man tager prisen i overvejning, så koster kun 3 kroner i Fakta. Og 7 kroner, det er 10 mere, den er værd. 7 kroner andre steder, så... Ej, det er så hårdt, det her. 4 ud af... 5, nej 4 ud af 10. Smager pik. Nej, det har ikke smagt, men det er vildt dårligt. Det er vildt dårligt. Hvad så, kameramand, hvad siger du? Ja, jeg må ikke give mig en point. Ja, jeg skal lige rate den. 4, fordi den er billig. Hvad sådan, man så... fucking overrated, man er en 2'er. Fuck, den 2'er, man, hold da kæft. Hvem har lyst til at drikke resten? Ja, du vil bare ud med det. Nej. Okay, så er det kun fint X-ray. Det ligner bare radioaktiv pis. What? Hvad kører vi med nu? Er det booster, vi kører? Ja, det er fint. Det er booster. Vi skal have nye glas. Fordi vi kan ikke blande det her med det her pis her. Godt, vi købte så mange, så. Der er vi booster og original. Original. Det er altid en god start. Ja. Den er ikke blevet rystet. Så, prøv at lukke duften. Dufter til gummi. Ja. Hvad fanden, det skulle være en original farve, det der. Det dufter faktisk godt lige. Den smager af smeltet is. Fuck, jeg hader den. Er det ikke engang løgn? Fuck, jeg hader den her. Jamen, det er så fordi den er så dyr, så får den så kun en 3 ud af 10. Den der. Den har en ret grim eftersmag, synes jeg. Ja, det er den. Ja. Så derfor får den en 6'er. En 6'er, mand? Jeg vil gerne have den højere end den der, okay? Overrated. Jeg kan godt lide den der. Det er en god en. Den er god. Jeg ville sige 9, men det er sådan lidt. Det er bare pisse dyr. Så. For en sodavand med lidt... Sodavand. For en stor sodavand, basically. Ja, okay. Så det bliver sådan 7. Jeg tror en 5'er. En 5'er? Ja, for helvede. Iben glasset. Nu tager vi kulten. Det er... Jeg elsker det noget mere pisse, det her. Pisse. Så har vi så kulten af... Det er kult. Er du klar? Det lugter af lort. Og det smager endnu værre. Væk ham ikke bunden ad. Nej, du er faktisk ikke så god den her. Nej, det var det i hvert fald ikke. Det smager lidt ligesom den der ekstra der. Der er maksimum koffein her i, hvis de gerne lige vil vide det. Ej, du er så... Luk... Med det. Den er ro kulten, så... Ej, den får sgu en 5'er, fordi den er ikke helt til dårlig igen. Den er heller ikke helt til dyr. Altså... Jeg vil hellere drikke den der ekstra, så den får en 3'er. Ja, hvad kan man sige? Ej, Magnus får en 3'er, for den smager virkelig af røv. Yes. Så er det dig, Mathias. Ja, den får en 1'er. En 1'er, mand! En 1'er! Vi så kommer til den sidste. Ja, den får kun noget. Den får kameramanden, der er jern åben. Nej, det gør den ikke, fordi han er kameramand. Ja. Ja, nu ligger der en død rot ned i den. Yes, sir. Hvad er det for en farve? Okay, jeg vidste sgu ikke, den havde den farve. Jeg troede, den var grøn. Tror jeg. Det troede jeg også.
Den er god. Det var dejligt tog, jo. Men den får selvfølgelig kun en 0 ud af 10, fordi den er fandme lort. Mm-hmm. Ej, det var sgu værst. Den får en 8 ud af 10 eller sådan noget. Den får også en 8 ud af 10. Fordi jeg kan bedre lige nogle af de andre, de laver. Jeg vil sige, vi betaler low price for den. Man kan få den for 10 i normal. Ja. Køb den der. Jeg vil give den 9. Ja, så er Mathias. Ja, den får nok også en 8. En 8 kun, mand. En 8. Skål, skål, mand. Skål. Så er jeg vil ikke have det samme. Vi vil så konkludere nu. Hvad for en der er bedst? Mustache. Værsgo, du kan få lov til. Hvad for en synes du, du er bedst? Hvorfor spørger jeg rødt på Monster? De andre, de lignede sgu da pis. Monster er lige faktisk mere pis end de andre, men... Nej, ikke mere end guld. Den smagte også pis. Ja, jeg vil så også sige Monster. Ja? Men det må så være ekstra. Nej. Ej, hvor roligt. Hvor roligt. Ej, det må kunne være fundet sådan. Ja. Prøv at gætte. Ekstra. Ja, altså, bare. Monster, det er den, jeg helst vil drikke, og den, jeg sådan aldrig vil se igen. Det er kult.